Hej så, og velkommen til Mit Narbo. Velkommen til Mit Narbo. Vi er på Alpha Centauri 7. Vi er på Alpha Centauri 7. Vi er på Kentucky. Vi er på Kentucky. Vi er på Alpha Centauri 7. Vi er på Alpha Centauri 7. Kan I have en god dag? Hej.